Velkommen til Mac Basics. Lad os se lidt nærmere på brugen af fanebladet i Safari. Safari, det er jo det program Mac bruger til at åbne hjemmesider med. Du finder Safari i din dock, og det ser sådan her ud. Lad os åbne Safari. Jeg er nu inde på Semitjaks forside, og der er helt sikkert en masse nyheder, jeg gerne vil læse. Normalt, hver gang man trykker på et link, så kan det være, at alle de her forskellige nyheder de åbner op i et nyt vindue. Til sidst kan jeg ende med at have 117 forskellige vinduer åbne. Fanebladet er en måde at åbne en masse link på, men stadigvæk kun have ét vindue åbent. Jeg vil gerne læse den her nyhed osv. Jeg højreklikker på linket og siger åben henvisning i ny fane. Det gør jeg med alle de nyheder, jeg gerne vil læse lidt senere. Sådan. Jeg har altså stadigvæk adgang til selve forsiden, og alle de nyheder, jeg gerne vil læse, de ligger i forskellige faneblade heroppe. Danmark vandt igen, Søvndal møder Clinton osv. Fanebladet er altså en meget nem måde at åbne mange forskellige links inde i det samme vindue. Lad os sige, at jeg har gemt en masse links som bogmærker. Jeg har for eksempel en bogmærkemappe, der hedder Danish News. Jeg kan så vælge at åbne alle de her links i faner. Når jeg trykker på åbne i faner, så åbner alle linksene i samme vindue. Fanebladet i Safari er altså en meget simpel måde at samle en masse links, så de alle sammen åbner i samme vindue i Safari.